Jeg har fået til opgave at skabe et iværksætterforløb, hvor vi skal omsætte studerendes tanker og idéer til bæredygtige virksomheder. De 6 ugers forløb starter ud med, at man har en idé, og man igennem et værktøj kommer frem til cirka 6 uger efter at stå med et forretningskoncept. Og så er det så i inkubationsmiljøet, hvor man rent faktisk så skal realisere sin virksomhed. Det, jeg har fået ud af acceleratoren, det er at gå fra at have en forretningsmodel, som er reelt set ubrugelig i det øjeblik, at man møder virkeligheden, til at bruge et værktøj, som giver en et helt komplet overblik på en enkelt side, og som gør det muligt at se de forandringer, der sker, når man ændrer ved en detalje, hvordan det så løber over i de andre moduler. I acceleratoren der arbejder vi med nogle værktøjer, som vi ikke almindeligvis bruger i undervisningen på skolen, hverken på det første forløb eller det andet forløb, jeg er på nu. Jeg har for eksempel lært, hvordan jeg kan tale med andre persontyper end dem, som jeg er god til at tale med. Acceleratorforløbet kan supplere KEAs uddannelse på flere måder. Den vigtigste er, at jeg ikke ønsker at gå ind i den faglige debat om, hvis vi tager en bygningskonstruktør, hvordan et kryds skal laves op under loftet i forhold til at kunne bære taget. Det jeg gerne vil, hvis der er en, der gerne vil bygge en virksomhed omkring det, det er at være med til at skabe virksomheden omkring det, og skabe den, skal man sige, den ramme, det er den platform til at realisere en virksomhed, med udgangspunkt i den faglighed, de opnåede på KEA. Acceleratorforløbet på KEA var en mulighed for mig om at kaste min idé ud i et forum, hvor der var andre, der var lige så passionerede for iværksætteri, som jeg var. Du får noget feedback, som du ikke kan tænke selv, fordi du ser kun det gode ved det. Du ser kun de positive sider ved det. Du ser ikke bagsiden. Det næste skridt for mig, det er at komme med i inkubatoren og få taget den her idé, som så er blevet til koncept, og så prøve at føre den ud i livet. Prøve at se, om der er de personer, det netværk, jeg har behov for at rulle det ud og få det til at blive en virksomhed i sidste ende. Jeg er meget imponeret over KEA studerende og deres entreprenante tilgang. Dels den faglighed, de kommer med gennem deres uddannelse, men også det drive, de ligger for dagen i forhold til at skulle realisere virksomheder. Jeg har jo kørt en del af de inspirationsforedrag og workshops og mødt mange der. Jeg har også kørt en enkelt accelerator pilot, hvor jeg får testet af med 4 virksomhedsidéer. Og især den sidste nævnte bliver meget imponeret over, hvordan studerende virkelig går seriøst ind i det og virkelig investerer tiden til at omsætte deres idé til en bæredygtig virksomhed. Meget imponeret.